Hi, my name is Karsten, eller Karsten hedder jeg. Det kan godt være mig, du leder efter, Karen. Tak for videoen. Det der måske er sket, det er, at mig og nogle af de andre studerende fra journalistik, vi er taget ned på Hongkong, tror jeg det var, nede på Nyhavn, efter vores julefrokost sidste år med alle os journaliststuderende dengang. Og så ved du jo, på Hongkong, det er ret mørkt, og det er måske også blevet ret sent, og så havde jeg måske fået lidt for mange af dem her, de her små, sherryer hedder de jo. Og så har du måske fået det indtryk, at jeg var fra udlandet, eller jeg sagde måske faktisk, at jeg var fra Marokko. Men ja, det sker jo på Hongkong, sådan noget. Men det, altså hvis det var min til at være noget, så tror jeg, du gætter med telefonnummer. Ja, eller også kan du møde op til julefrokost hjemme med mig her den 19. december.